med et medlem af White Pride. Og nu læser jeg avisen, at fodboldvolden stiger og stiger. Og der er nogen, der siger, at White Pride er en del af det. Hvad? Jeg er stolt. Hvad er det, du er stolt af i det her? At vi har nået overskrifterne. At de ekstreme fodboldfans er meget aggressive, fik Station 2's journalist at mærke, da han spurgte White Pride om, hvorfor de ikke bryder sig om Southside. Southside helt ærligt har knippet deres følger. Altså, de er ingenting. Hvad er det, der irriterer dig på dem, altså? De irriterer mig bare. Hvordan? Fat det, jeg vil ødelægge dem. Forstår du ikke det? Men hvorfor? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor, at du gerne vil ødelægge dem. Jamen, hvad er dit problem der, mand? Jamen, jeg kan bare ikke se, hvad der er så slemt ved dem. Er du dum, eller hvad? Både AGF og Brøndby så